Hvilken vidunderlig morgen. Lad os se Snowbears pizzeria. Det ser ud til, at Snowbear er malplaceret. Han elsker at optræde på scenen. Hej Sam, hvor er Snowbear nu? Ja, han kommer som regel ind i køkkenet. Han elsker pizza, så han laver den ofte. Men når det er varmt udenfor, gemmer han sig i køleskabet. Jeg har ret som altid. Husk, børn, hvis I mister Snowbear, forlader han ikke pizzeriet, så hold øje med scenen, køkkenet, gangene. Glem ikke sikkerhedsforanstaltninger, for hvis Snowbear har travlt, er det bedre ikke at røre ved ham.